Hallo så alle sammen, og velkommen til en video. I dag sidder vi på Marvel, eller det er egentlig bare, fordi vi skal finde Gyrion. Jeg vil bare lige sige, hvad for nogle tal, fordi I får et tal, jeg tre, der vinder. Og jeg skriver selvfølgelig også et skilt på hver kiste, hvem der er, der nu vinder. Det her, det er nummer 1. Så kalder vi, hvor er den anden? Den har min favorit, det rigtigt. Den anden kan vi for nummer 2. Og så den med Gjertsen kan vi for nummer 3. Så ja, I får sådan nummer for hver ting. Jeg tror lige, jeg får røget de der sko ind i min PV, og så eller bare lige røget det sådan herop. Og så får jeg lige fyret min PV1 ind i den, og så ses vi bare lige ind på YouTube Random Common Picker hjemmesiden. Så vi ses lige. Okay, jeg skal bare lige sige, at jeg lige har fået lagt det her ind. Så det er nummer 1, det er nummer 2, og det her det er nummer 3. Men lad os bare hoppe ind på hjemmesiden, og så skal vi lige få fundet de tre vinder. Yes, så sidder vi inde på hjemmesiden. Så vi sætter bare vores link ind, og loader vi comments nu. Der var 103, der har kommenteret med noget. Vi tager tre vinder. Så vi tager den første. Mike4486. Lad mig lige hurtigt få åbnet en notesblok. Hvor vi lige så får skrevet navnet ned. Så den har vi lige her på den anden skærm. Okay, han får nummer 1. Så siger vi Mike4486. Så tager vi en ny. Det bliver et strobe eller sådan noget. ITZTHROUP. Og så tager vi en sidste. Det blev Mester Chris. Så ja, jeg er 3. Jeg viser også lige hurtigt inden gang. Hvad det lige end er, vi lige gør. Så vi ses inden game lige om lidt. Godt så. Så er vi inde i salen igen. Og nu er jeg lige gået igennem, så de kan sætte de her skilte. Den her nummer 1, det er Mike486. Så vi skriver lige sådan her. Og så Mike 4486. Så der det var nummer 2, og det var et torp. Så vi siger 2, ITZ, THOROUP. Og nummer 3 blev nummer, det var Mr. Chris, tror jeg, kan sige. Yes. Mr. Chris, så ja. Jeg er 3, der har vundet. I skal kontakte mig indgame, hvis I har jeres seng. I har til den 21. Ja, den 21. I har 3 dage, I skal kontakte mig. Og hvis I ikke ikke er inde, så så trækker jeg simpelthen en ny, og nu kan bare se. Det ser ud til, at der er en af dem, der er i hvert fald inde, og jeg har ham der Michael. Nej, ham der, han er i hvert fald inde. Ham der er den gode inde, men ja. Tak fordi I så med i video. Vi ses bare i næste video. Hej.